Hej YouTube! Hej YouTube! I dag vil vi lave bygge vores eget hus. Yeah. Så I server i pigen, I skal bare join den. Yeah! Og kom støtte ved gerne at bygge vores eget hus. Netop. Skal vi begynde? Det gør vi. Let's begin. Jeg begynder at spille sammen her. Kom. Ej, det skal jeg nok lige lade være med. Okay, prøv at se her. Hvis jeg lige udhuler til døren her. Her skal døren være. Ja, så vil jeg lige lave noget sejt ved døren. Ups. Er det ikke Jeg kigger ikke, hvad det gjorde, så ikke for langt. Hvis du lavede det større. Det er sådan længere henad. Ja, det er nok spændende. Lad os lige på, du. Jeg tror måske, du har lavet det lidt for langt i den ene side. Det sidder for langt til den ene side. Ja, det var jo, hvis også lavede det længere. Au. Jeg laver den bare lige en tak længere. Zip. Og Minecraft noget der nu, jeg begyndte at filme sammen med. Ikke? Og vi har lavet en video før. Ja, det har vi. Hallo, fat den hund, hvis du var længere. Jeg synes bare, jeg havde lavet en tak længere, da jeg gjorde det der. Ja, en tak, ikke også? En tak, det der, det er 7. Ja, okay. Flot regnet ud. Så har jeg en medaljebonus for det. Nu. Sødt. Lidt. Hvordan ved? Så skal det lige være dem her i godt glat sandsten. Ej, Ja. det er lige meget. Okay. Men det skal vi ikke gøre ligesom normalt. Hvor man bruger det der glat sandsten, hvor man bygger 1, 2, 3, 4. Helvede, hvem har, i al helvede har lavet den her der? Det har du så til gengæld. Nå, så er den selvfølgelig så godt lavet. Det har jeg sagt en gang. Nå. Lad os lige kigge på den her server IP igen. Og hey YouTube! IP. Jeg skal nok også skrive den ud i beskrivelsen. Den er dejlig, når man kigger på den, ikke? Det er bare så til, hvis du mangler materialer. Jeg filmer dig bare. Ej, der er nok også nogle gange. Nå, se her, hvis vi lige laver sådan et vindue. Så her vinduer, det skal se sådan her ud. Hvis vi laver et vindue her. Ja. Jeg tror, vi har lavet fejl. Ja, det har du garanteret lavet. Jeg har ikke. Hvad har du så lavet fejl med den her gang? Det er ikke meningen, der skal være det her sandsten. Hvad for noget? Det er... Hvis du kigger på de andre huse, så er det lidt forkert, det vi har lavet. Nej, det er det ikke. Jo, så det her skal være det andet sandsten. Nå ja, selvfølgelig. Jeg kan ikke få mad, jeg vil dø. Jeg har ikke noget mad. Kan du lige dræbe et eller andet dyr eller sådan noget? Jeg vil ikke se dig lyde. Hvad lidt dør man her server, eller... Det kan jeg faktisk ikke huske, det har jeg ikke prøvet. Eller har man bare et halvt liv. Så må du filme noget. Nå, det ser ud til, det snart bliver nat. Ja, sæt det lige til dag igen. Nej, det er slut. Jeg har en masse... Okay, jeg kan ikke lige at være ude om natten. Jeg gør det i mit hus. Jeg gør det at finde en seng. Og jeg har et halvt hjert. Nej. Nå, jeg bare leder efter et eller andet ind i min seng. Så går jeg ind i huset. Jeg er død. Nej, det er sgu ikke godt.
Nå. Hvordan går det? Jeg er i gang med at finde en seng. Hvor fanden er der ingen seng her i den her lorteby? Ej, jeg blev markedet! Wow. Jeg fik seriøst et shot der. Nu bliver det fandme også forkert. Det er fandme god. Fandme for grov der. Han bygger forkert. Fandme. Så bygger du bare om natten. Ja. Nå, så kommer jeg også. Men vi har bare lige et problem, vi har ingen døre. Så skaff noget træ. Der er aflivet ved siden af os. Ja, det er sådan en god idé. Jeg har ikke min yndlingsbue. Jeg løb tør for sten. Jeg dør nu. Eller har du noget glas på dig? Ja. Kom nu. Kan du lige putte noget i her? Kan ikke. Hey, ved du hvad jeg kan? Prøv at se, jeg kan kravle på væggene. Er du klar? Nej, for jeg kan se, du bruger her. Jeg er en æder. Ej, det er ikke. Vi mangler noget glat sandsten. Okay, ja, du ved godt, der skal også være nogle vinduer i der. Ja, men det laver man jo til sidst. Nej, dem laver jeg altid først. Altså. Jeg har aldrig lige den her grimme zombie, så jeg kan få noget at spise. Det er nok for sent at leve mere. Har du noget mere glas, så put det lige i der. Det er godt det der. Skal det ikke passe med den anden? Nej, det er lige meget. Bare put det i. Fordi... Skal du gerne med at lave gulvet, eller hvad? Ja, hvad skal vi have som gulv? Der skal vi have... Har du noget stone break eller sådan noget? Nogen hvad? En stone break? Nej. Jo, 3. Jeg venter altså lige til det bliver dag med at over finde noget. Oppe! Zombie med landbybebo ansigt! Hjælp! Den er fri! Men kom nu, bare tag det som mand. No. Det var mig. Jeg skal gå ned i et hul. Nu døde du. Så du nej. Hvad er det for en landsby? Kan du ikke slå dag til? Nej, det vil jeg ikke. Så dør jeg, når jeg går ud i junglen. Lol, her er der sand og flyver. Men det er fordi, jeg lige har gjort det. Jeg skal skråstrege fly sand. Så sand, fly sand. Så flyver det. Det er ikke bare magisk. Er du ret? Det er så skrevet. Creeper. Nå, du kan sprinte det der hus, og så nakker jeg det overhovedet nu. Jamen, det kan ikke springe noget på creeperen. Nå, der er safe creeper på. Det er faktisk lidt glemt. Skråstreg F. Så forkert. Jeg har faktisk egentlig ikke helt forstået, hvorfor det er, at jeg går og skaffer træ, når jeg bare kan tage døre fra de andre huse. Ja, jeg tænkte ikke på det. Nej. Ja. Jeg kan også tage fakler fra de andre huse. Fakler. Yeah. Fakler. Aha.
Tak. Den her. Min stol, den er snart slidt op. Min økse er slidt op. Nej. Min hakke. Det er jo klart, du har bygget så meget. Jeg kan ikke finde vores hus. No! Det må knibe. Dumme de. Hvorfor i al helvede dør du hele tiden? Det er ikke pænt at dø. Jeg kan ikke finde vores hus igen nu. Vores hus. Bare til livet, og så går til venstre, så ligger vores hus. Du edderkop! Kan du se, at jeg dør? Ja, jeg kan tune. Det tror jeg også YouTube kan. Dum. Jeg dør! Jeg dør! Jeg kommer nu! Så er vi liv! Så er vi liv! Rigtig fint. Ja, hvad? Kan du ikke lige lave gulvet? Jo. Så har du lidt sandstone til det. Wow, vi har faktisk okay meget. Vi er ikke engang færdige med væggen endnu. Lol, der er en zombie, der er ved at smadre vores dør. Har du mere af de her sandsten? Det er også kommet i den nye. De kan smadre ting. Zombier, de kan smadre ting. Det er jo ikke sjovt. Nej, der ligner de smadrede døren, men det kan de ikke. Dumme som de. Dør nu. Lad være med at lukke døren. Prøv på natten. Laver du lige gulvet? Jamen, jeg har ikke noget sandsten, for jeg har brugt det på væggene. Jamen bare brug det normale. Jamen, jeg skal bruge glassandsten. Værsgo, så har du noget glas som sten. Hvor fanden skal jeg fra? Har du ikke noget? Når vi har puttet det i kisten. Helvede også. Der ligger ikke noget i kisten. Jo, det er jo, men lige puttet i. Der ligger kun 21 bøger, 9 diamanter, 2 smaragder, 1 jernbar og... Nu har den også fået grove med dig. En helt stak fortrydelses... Hvor fanden? Så kaster jeg bare direkte til dig. Sandt. Det er fint. Jeg tror, vi skal til at runde af. Ja. Du kan lige se mig lave væggene færdig. Hvis I ikke har abonneret til mig, så abonner nu. Jeg kan mange let's play video på den her server. Eller overhovedet mange videoer. Yep. Og skriv endelig en kommentar i beskrivelsen, det vil jeg være rigtig glad for. Vi ses næste gang på YouTube, tak fordi